Okay, så vi sidder nu på Max Burger. Jeg har faktisk ikke engang sagt hej til den her vlog. Hej til den her vlog. Jeg kommer til at vlogge lige nu. Og så skal jeg ud og lade negle nu. Og så skal jeg lade hår. Jeg rigtig lavet dag, men så var hende der skulle lade den. Hun var syg. Men vi sidder lige her på Max Burger og spiser os rigtig fede. Fordi McDonald's er noget fucking lort. We don't like McDonald's, do we? And I say... Okay, så nu har jeg taget væk fra de andre, fordi nu skal jeg ind og få lavet negle. Så jeg er lige i gang med at lede efter den der gade, som jeg skal hen til. Jeg er kommet hjem nu. Jeg har fået lavet min negle. I kan lige få se mig lidt bedre. I har lige set et klip af den. Jeg har lavet negle, og I kan lige få se, at min makeup holder faktisk overdrevet godt. Så min negle ser sådan her ud. Det hedder graphic, og så er der noget glimmer. Så to af dem. Prøv at se den. You better work! Hej allesammen, og velkommen til... jeg tror, der er gået sådan 14 dage siden, sidst jeg vloggede. Men i dag er jeg inde hos Sister Salon, og hvis I kan huske, hvad det var, der skete sidste gang, da jeg var herinde, så fik jeg lavet hår. Skal I lige se, jeg skal nemlig lave hår. På Instagram har jeg været sådan der, like, oh my god, jeg savner mit gamle hår og alt muligt. Men nu skal jeg have lavet de lange flætninger igen, jeg kan slet ikke vente. Og jeg er lidt rød i mit hoved, fordi jeg ved ikke. Men min bryn er en fucking point. Men I kan lige se, der er sådan nogle farver, der jeg skal have. Så jeg skal have noget lille, mørke lille, helt blomt, som jeg havde den sidste gang, og så noget. Og jeg glæder mig så meget. Men i hvert fald, det er hos Sisters Salon. Jeg kommer til at skrive det også her på skærmen, så I dag ved det. Og jeg elsker, prøv at høre hende, som der lavede det. Hun er fantastisk. Jeg elsker, hun er fantastisk. Hun er sjov. Hun er bare sådan down to earth. Som om man bare sådan har været lidt nice. Jeg ved ikke, så langt som man nu er lidt ud. Men det tager cirka 3-3,5 timer. Så det er mega nice. Okay, så det var, hvad hedder sådan noget der, den her vlog, det er dagen efter i forhold til i går, fordi vi blev sådan cirka færdige klokken 7, og der gik min telefon ud, og så kom jeg hjem, og så sov jeg egentlig bare. Så nu har jeg lige lagt noget nyt makeup, jeg skal tage nogle billeder, tror jeg. Men det her, det er det færdige resultat allesammen. Lidt kortere end det, så jeg havde sidste gang, men det er stadig fucking fedt. Men tak fordi jeg gad at følge med mig for at lave negle. Der kommer lige en. Jeg er super glad, at jeg har givet følge med, fordi det har været en virkelig sjov oplevelse, fordi jeg tænker, at jeg tager jer med, fordi det er sådan, så skulle jeg bare lade den hejle, jeg skulle lade make-up i noget smæk, og så også mit hår her, så det er jeg mega glad for, så det er rigtig sommerklar, og det er som sagt ligesom sidste gang, det blev sat op i en hestehale. Og selv, tusind tak, fordi I gad at se med, I må gerne like, om det er kommenter, og vælge stop, oh my god, oh my god, jeg har lige et eller andet der. Not that cute, Anders. Not that cute. Jeg har ramt 3... Oh my god, jeg kan slet ikke... Oh, jeg lukker lige vinduet, så der er ikke nogen, der kan høre mig. Jeg har ramt 3.000 abonnenter! Oh my god, jeg kan slet ikke... Jeg kan slet ikke sådan der... Forestil... 3.000 mennesker! Faktisk 3.058, men... 3.000! Og jeg vil bare sige tak til Emil, hvis han sad så med her, fordi jeg var med i hans vlog, og så gav mig et lille bitte shoutout, så... Tak Emil, I love you! Sige tusind tak, fordi I gør så med. Jeg vil meget gerne like, om det er kommenter. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Woo.